Alle sammen, det er Captain Plays her, og velkommen til en Warfare's Random Box Opening. I dag skal vi åbne nogle af de her bokse, katana. Vi skal i hvert fald åbne en, den her Rifleman skal vi have åbnet. Skal vi have den her katana, og så skal vi have åbnet bare nogle af dem her. Så vi kan få nogle gode ting. Lad os bare se at komme i gang. Vi kan starte med T27. Der kan vi få den her T27 selvfølgelig. En knife og en F1000. Det vi helst går efter. Open. Vi lukker på øjnene. Hvad får vi? Vi fik jo, eller vi kan se, jeg har fået den der Safe Soldier og Anti-Personal Mine. Nå. Så let's go back. Vi har 7000. Så kan vi åbne så åbner vi også en katana. For katana sortet. Vi går selvfølgelig helt efter katana, en utility knife eller en auto revolver. Please giv mig noget godt. Open. Hvad får vi? Yes. Vi fik de to bedste ting, mand. Revolveren og utility knife. Vi fik desværre katanaen. Det er lige meget. Så lad os åbne nogle random. Eller her går vi bare efter, hvorfor FY47, så også kan som AK47. Der skal bare stå AK der. Open. Hvad får vi? Nej, flashbang 50 XP. Vi åbner en til. Og vi har Sifri med i baggrunden, som I nok kan høre. Ja. Yeah. Vi fik XP og flashbang igen. Åbner en til. Sidste bliver det. Tror jeg kan ikke sådan sidste. Wow, kun flashbang og XP. Ja. Så skal vi jo have også en sniper. Sådan den kan vi også lige åbne. Vi går selvfølgelig efter den der. Eller bare den der utility har vi fået. Bare mega mange points. Og så den der har vi jo fået. Så ikke så meget andet. Okay, jeg har 1645 tilbage. Please, hvad får jeg? Utility knife 3 dage, 200 XP. Okay, jeg har fået det der har jeg fået. Det kan jeg altid bruge. Den der har jeg fået. Hvor meget? Hvad kan jeg købe? Og i næsten noget ting. Så jeg bare åbne nogle Eagle Eye Random Box. Som det sidste. Selvfølgelig går vi efter Eagle Eye. Og så kan jeg sådan Deagle. Den er godt nok svær at få. Der røg der ned. Jeg bliver bare ved med at not enough money. Og det bliver så de 3 sidste. Open. Hvad får jeg? Jeg fik den kraftedeme. En permanent. Fuck, jeg fik den permanent. Fik du? Jeg fik en fucking Eagle Eye permanent. Hvad er det vigtigt? Vi fik 2 coins. En flashbang 3 dage, som vi har haft. 1000 XP. Og en fucking Eagle Eye permanent. Hvorfor er det vigtigt? Yes. Nå, men tak fordi I så med i den her random box åbning. Jeg vil åbne random box, når jeg har fået 10.000 kroner herovre. Som I kan se, så har jeg XP 100%. Og så har jeg 75% mere money. Og så er det VP. Så tak fordi I så med. Husk subscribe, like og kommenter og subscribe til min main channel, som er min første kanal, som CaptainGaming.dk. Og så ses vi.